Hej og velkommen. Den her guide vil vise dig, hvordan du laver visitkort på Vistaprint med dit eget design. Du starter med at åbne din browser og gå ind på Vistaprint. Når du er inde på Vistaprint, går du under visitkort, og der har du nogle muligheder. Og i det her tilfælde kunne vi godt tænke os at få premium visitkort. Og da vi har et design, så siger vi upload et færdigt design. Og vi kunne godt tænke os, at det var vandret. Så siger vi vælg fil, finder vores design og siger åben. Så kan vi se her, at vores design ikke passer til visitkortets målestoksforhold. Så vi siger beskær billedet. Tilpas, OK, og så står der upload fuldført, og billedopløsningen er meget god. Så det er jo godt. Så siger vi næste. Og så kan vi se vores forside, så mangler vi bare at designe vores bagside. Og vi kunne godt tænke os, at det blev en hvid bagside, da jeg synes det passer bedst til designet. Så vi siger indsæt billede, og så søger vi i Vistaprints billedbibliotek. Hvid baggrund, og siger søg. Siger tilpas og OK. Så kunne vi godt tænke os at skrive lidt om os selv, så vi siger indsæt tekst, og vi vil gerne have, at det kan fylde hele bagsiden. Så vil jeg gerne have en lidt mindre skrifttype, og så kan vi starte med at skrive lidt om os selv. Det første vi eventuelt kunne skrive vores firmanavn, vores eget navn, vores telefonnummer, e-mail, og vores hjemmesideadresse. Så vi luk, og det ser fint ud. Så kan vi ændre vores farve på skriften. Jeg kan godt tænke os, den var sort. Og skriften var midterstillet. Sådan. Og det hele det ser jo fint ud. Så vi siger, at vi har læst teksten ovenfor og accepterer. Næste. Så hvis du er ny kunde her, opretter du bare en bruger, og hvis du allerede har en bruger, kan du bare logge ind og gå videre til bestilling. Jeg håber, at filmen var brugbar, og hvis du har andre spørgsmål, er du velkommen til at gå ind på vores hjemmeside, www.vivaweb.dk, og vi vil prøve at besvare spørgsmål. Hej hej.